Vi vil opgradere Sonic til kvindelig Sonic-formen i GTA 5. Alle kvinderne fra Sonic har kidnappet mændene, og ingen kan stoppe dem. Og vi bliver nødt til at finde de lyserøde smaragder for at udvikle vores kvindelige Sonic-form til den mest magtfulde. Vil vi opnå lighed? Lad os komme i gang. Hvor er det sjovt at lave planer med drengene. Vi er endda blevet venner med Metal Sonic. Siden vi ikke inviterer pigerne, er vores planer blevet meget federe. Det jeg ikke forstår er, hvorfor Shadow ikke kunne komme i dag. Men jeg vil tage en tur på rutsjebanen og se, hvilken jeg vælger. Alle drengene må vente på mig dernede, så Okay, jeg tager den her. Hvor er det fedt. Det her bliver et stort spring. Ja. Wow, hvor er det sjovt, selvom jeg ikke kan svømme. Jeg må skynde mig op herfra for pokker. Lidt mere. Og til sidst, det her, det er pigerne. Og vent, Shadow, hvad sker der her? Hvad så, Sonic? Tror du, at drengene skulle have det sjovt uden os? Vent et øjeblik, Shadow. Hvorfor er du en kvinde, hvis du før var en mand? Fordi jeg har brugt kraften fra de lyserøde smaragder. Pigesmaraterne. Ja, takket være det fortalte hun os, at I var bag os, og nu vil vi hævne os. Ja, vores plan er at fange alle drengene og skabe en verden kun for kvinder. I er ikke længere til nogen nytte for os. Vi har kun mødtes et par gange uden jer. Det er jo ikke, fordi vi vil erobre hele verden. Hold kæft, din idiot. I er mødtes uden os, og nu skal I betale konsekvenserne. Vil I ikke være sammen, så kan I være det i fængslet. Ja, vi piger er meget bedre end jer, så vi vil ødelægge jer alle sammen. Længe leve pigernes arv. Hvad er det her, Cream? Hvad fanden er der galt med din stemme? Stilhed, Sonic. Vi har allerede fanget dem alle. Du bliver den næste, medmindre du vil slutte dig til os. Hvis du bliver til en pige, vil du blive taget godt imod. Så hvis jeg er en pige, vil jeg blive taget godt imod. Det giver mig en idé til at redde drengene og redde verden. Nå, din idiot. Når du vil have noget fra os, så kom og besøg os. Du er jo den eneste mand, der er tilbage på hele planeten. Jeg kan give dig en lyserød smaragd, hvis du vil, Sonic. Men alt har en pris. Okay, det er fint. Jeg tror, jeg vil blive til en pige, så jeg kan være en af jer og slet ikke forråde jer. Så kom med mig, Sonic. Lad os se, om du er værdig til en god smaragdknægt. Men først, tag denne smaragd. Nu kan du begynde din forvandling, eller rettere sagt, din transition. Okay, hvis jeg skal være en pige for at redde verden, så gør jeg det. Kom så, lyserøde smaragd. Giv mig din pigekraft. Wow, det virkede. Nu er jeg lettere. Min farve har ændret sig. Jeg føler mig mere som en kvinde. Kom så, Cream. Jeg har brug for flere smaragder. Jeg vil gennemføre min overgang fuldstændigt. Ikke mere snak. Kom herover. Du kommer til at blive helt vild, dreng. Nå, nu er vi her, Sonic. Jeg tror, dit pigenavn skal være Sonica. Hvad synes du om det? Ja, det synes jeg er fint. Men kan du så fortælle mig, hvor smaragden er, tak? Ja, selvfølgelig. Smaragden. Hvis du vil have den lyserøde smaragd med al den feminine kraft, skal du gennem denne bane og rutsjebane. Så kan I ikke sige, at piger ikke ved, hvordan man har det sjovt. Når du når til slutningen, får du din belønning, og du kan blive en endnu mere kvindelig kvinde, end du allerede er. Fedt. Og så med den kraft kan jeg befri Tails og starte revolutionen for at redde verden og... Sagde du noget om en revolution? Nej, jeg sagde menstruation. Menstruation. Jeg har menstruation. Au, hvor gør det ondt. Ja, menstruation er forfærdeligt. Det er en af de værste ting, vi kvinder går igennem. Kom nu, tag testen, idiot. Altså, idiotinde eller idiot. Hvad ved jeg? Selvfølgelig gør jeg det. Kom så. Nu går jeg. Jeg samler fart. Jeg skal lande ordentligt. Jeg må ikke fejle, ellers mister jeg smaragden. Ja. Jeg stod mig virkelig hårdt. Men jeg skal klare denne prøve så hurtigt som muligt. Vi har været på mange rutsjebaner sammen, før vi mødtes med pigerne. Så jeg ved nogenlunde, hvordan jeg skal bevæge mig på baner af denne type. Nu fortsætter jeg her et øjeblik. Hvorfor i alverden smider de med salgsautomater? Pigerne er skøre. Kom så, der er den. Godt hop. Og der kommer bolde. Jeg må vente, så de ikke rammer mig. Og nu er det tid. Kom så. Ja. Okay, der kommer ikke noget fra siderne. Så jeg kan fortsætte, selvom en haj dukker op og forsvinder. Okay, når den forsvinder, begynder jeg at løbe. Ja. Og nu skal jeg passe på de her træstammer. Helt sikkert. Vent, nej, ikke nu. Nu... Ja, jeg hopper over det. Kom så. Og denne springer jeg også over. Nu skal jeg passe på, jeg hopper over træstammer. Ja. Okay, herude i siderne falder der ikke noget ned.
Men hvad fanden kaster de biler? De er fuldstændig skøre. Okay, jeg skal vente på, at den der ting dukker op. Der er den. Wow, jeg blev ramt. Det virker ikke nu, selvom... der kommer biler. Det er ikke tilrådeligt at gå over endnu. Hold da op. De er helt skøre i hovedet. Nu skal jeg gå op eller ej? Der kommer en bil. Hurtigt. Ja! Det var lige på et hængende hår. Okay, jeg klarer banen rigtig godt. Indtil videre har jeg ikke fejlet. Kom så, et lille hop, og jeg er der. Nu dukker det her op og forsvinder. Sikke nogle mærkelige prøver, pigerne laver. Okay, jeg bliver nødt til at hoppe på det grønne. Så vente, gå over det gule. Jeg har den. Nu kommer jeg. Nu kommer det gule frem. Perfekt. Jeg løber. Og jeg er der. Okay. Den løfter sig lige sådan, og jeg krydser. Okay, jeg klarer det ret godt. Nu er den her nemmere. Det er kun det her blå rør, der dukker op og forsvinder. Men det gør det meget hurtigt. 1, 2. Jeg begynder at løbe nu. Kom så, jeg løber videre. Og jeg når det. Ja! Og nu er jeg lige ved at nå smaragden. Det dårlige er, at der falder en masse både ned oven på mig. Hvis jeg ikke er hurtig, rammer de både mig. Der kommer de. Okay. Nu ser det ud til, at de falder ned. De der gik værre, og jeg har en chance. Lad os gå, før bådene kommer. Ja, Esmeralda, giv mig din kvindekraft. Hurtigt, fra nu af har du kun 20 sekunder til at like, abonnere på kanalen og aktivere klokken for at forbedre Female Sonics form. Derudover, hvis du skriver ordet Female Sonic eller Sonica i kommentarerne, vil du finde en kæreste. Og hvis du er en kvinde, vil du finde en kæreste. Og hvis du ikke er nogen af delene, vil du være lykkelig resten af dit liv. Hvad ved jeg, men kommenter, for tiden løber ud. Ja, hvad pokker. Jeg er begyndt at mutere. Jeg får kvindearme, mens mine mandearme forsvinder. Det her bliver mere og mere mærkeligt. Men jeg har gjort det. Se, Cream. Jeg har fået smaragden, og jeg er allerede begyndt at forvandle mig. Det er noget mærkeligt. Jeg har fået nye arme. Ja, det er de kvindearme, du får. Nu forsvinder dine mandearme, og alt bliver godt. Du skal ikke bekymre dig. Rush har den næste smaragd. Gå hen til hende og se, hvilke prøver hun giver dig. Tusind tak for din hjælp, Cream. Uden dig kunne jeg ikke have gjort det og tage det her. Ja, mændenes revolution begynder. Lad mig få dig ud herfra, Tails. Tusind tak for at redde mig, Sonic. Du er det eneste håb for, at vi mænd kan overleve. Nu skal du gå efter Rush og redde Knuckles. Hvis du får en af de der smaragder mere, vil du udvikle din kraft. Og så kan du tage kampen op mod dem. Det er lige præcis det, jeg vil gøre, Tails. Og jeg begynder faktisk at få styr på det her med at være en kvinde. Jeg går efter den næste smaragd. Her kommer jeg, Rush. Klar, eller rettere sagt, klar som kvinde til at få fat i din lyserøde smaragd. Hvor er det godt, Sonic. Jeg er virkelig glad for, at du er ved at blive en af os, og hjælper os med at gøre en ende på alle mændene. Prøv for at få denne smaragd er virkelig hård, for du skal op af alle disse etager, uden at falde ned. Og når du endelig klarer det, får du adgang til en ny kvindekraft. Den vil hjælpe dig med at være næsten fuldstændig forvandlet. Og Kenny kan komme og besøge mig, når du har den smukke. Ja, selvfølgelig. Jeg bliver her for at fortsætte med at grine af mændene og alt det der. Så kom nu, lad os gå. Langsomt. Hold da op. Jeg tror, det bliver ret svært at komme hele vejen op her. Jeg er allerede ved at blive træt, og jeg har kun nået et par vogne frem. Jeg bliver nødt til at bruge min kvindekraft til det maksimale. Kom så. Det er jo derfor, jeg har denne kraft. Sådan. Wow, hvilken smidighed det giver at være kvinde. Med et enkelt spring kan jeg komme over flere tønder på én gang. Kom så. Ja, alligevel kommer det til at koste mig for meget. Jeg må finde en anden metode. Der er helt sikkert noget, jeg kan gøre. Især nu, hvor jeg har fået disse ekstra arme. Her kommer jeg. Ja. Ved at bruge mine 4 arme, kan jeg skubbe mig op i luften. Og nu kommer jeg virkelig meget hurtigere op. Selvom det her ikke er for alle, især ikke dem, der lider af højdeskræk. Jeg begynder at komme rigtig højt op. Kom så. Jeg har allerede klaret den første etape. Hvor er det godt. Nu skal jeg fortsætte, og jeg tror, at hvis jeg holder mig tæt til tønderne, kan jeg hoppe meget hurtigere. Kom så, men jeg skal prøve at finde på noget for at komme hurtigere frem. Ellers bliver smaragden ikke min. Okay, rolig nu, Sonica. Jeg tror, jeg ved, hvad jeg skal gøre. Jeg vil samle al min kvindeenergi. Og jeg vil samle den til et stort spring. Jeg vil prøve at samle så meget som muligt. Og med al denne kvindelige springkraft, nu kommer jeg. Wow. Jeg kommer ret højt op. Det var utroligt.
Så hvis jeg gør det hurtigt og stærkt nok, kan jeg hoppe meget højere. Kom så, jeg skal samle al den springkraft, jeg kan. Lidt mere, så er jeg ved at være der. Så er det nu. Ja. Sikke et spring, jeg lige lavede. Jeg kom direkte op på det blå niveau. Jeg bliver ved med at komme op. Det gjorde jeg virkelig godt. Og nu er det det sidste spring. Jeg skal tage et koncentreret spring. Al min kraft vil jeg bruge mine nye kvindehænder. Min forvandling vil næsten være fuldendt, hvis jeg kan gøre det her. Så nu tager jeg det ultimative spring af dem alle. Springet, der bringer mig direkte til smaragden. Eller i det mindste tæt på den. Sådan. Ja. Jeg går virkelig hurtigt. Sådan skal det gøres. I denne fart kan intet stoppe mig. Jeg stiger meget hurtigt, og jeg kommer til at nå det. Ja. Jeg er der næsten. Jeg mangler kun at klatre lidt op med hænderne. Stille og roligt. Og så vil jeg rolig nu. Jeg vender mig aldrig til det. Og jeg får fat i smaragden. Ja, kom så. En til. Og jeg klarede det. Lyserød smaragd. Ny kvindekraft. Det er tid til at se, om jeg endelig bliver til en kvinde. Giv mig din kraft. Ja. Wow. Nu ændrer mit hår sig, min krop også, og nu føler jeg, at jeg næsten er en kvinde, selvom jeg endnu ikke helt er det. Men jeg har bestemt nok kraft til at aflægge Ross et lille besøg. Og vi ved alle, hvad de siger. Det er nemmere at gå ned end op. Ja, her kommer jeg, Ross. Gør dig klar. Du får et kæmpe slag. Kom så. Ja, tag den, Ross. Mændene vil sejre. Farvel, din idiot. Knuckles, nu har jeg fået dig ud. Det var fantastisk, Sonic. Sonica, eller hvad du nu hedder. Tusind tak. Nu bør du gå direkte efter Blaze. Hun har Silver, og hun er en af de stærkeste. Det kan du regne med, Knuckles. Her kommer jeg. Her er jeg, Blaze. Som du kan se, har jeg allerede gennemgået en stor forandring. Jeg er næsten fuldt ud en kvinde nu. Ja, du har gjort det rigtig godt. Og det betyder, at du måske fortjener endnu en kvinde, Esmerald. Perfekt. Så sig mig, hvad du vil have, for jeg gør det nemt, og... Jeg vil brænde dig. Hvad er det her? Hvad mener du med, at du vil brænde mig? Jeg ved godt, at din kraft er ild, men... nej. Kvinder er meget stærke, og vi er nødt til at udholde mange ting, som en mand aldrig ville kunne udholde. Derfor vil jeg brænde dig med alle mine flammer, og hvis du kan modstå dem, vil jeg give dig smaragden. Med dette smaragd vil du endelig kunne blive en fuldendt kvinde, så du burde takke mig. Ja, selvfølgelig, Blaze. Jeg er klar. Klar. Jeg giver den gas med ilden, når du vil. Det kan jeg lide, Sonica. Du skal se, hvad min ild kan gøre. Gør dig klar, Sonica. Se på mig hele tiden. Nå. Hvor skal vi starte? Måske med en flammekaster. Tag den her. Nå. Du modstår virkelig godt flammerne fra min flammekaster, Sonica. Du er meget modstandsdygtig som en kvinde. Prøv nu en ildkugle. Du modstår det godt. Og flammen også. Hvad så, hvis jeg sætter ild til dig? Tag den og få noget ild. Ja, det er mine brændende flammer. Jeg har også ildånde. Tag den, lille grill. Ja, så mange flammer. Jeg dræbte dig. Ja, kom så. For potter. Sådan. Nu er jeg løbet tør for ild. Nej, det kan man allerede se. Men kom nu, jeg kan holde til det. Jeg er nødt til at gøre det. Jeg skal modstå denne ild. Jeg kan klare det. Ja! Ilden er helt modstået, Blaze. Hvad synes du om det? Gud, det var utroligt, Sonica. Du bliver en af vores stærkeste soldater, som vil hjælpe os med at gøre en ende på alle mændene. Ja. Fortæl mig ikke sladder. Jeg vil have min kvindesmaragd. Jeg tror, det virkede ret godt nu. Endelig er jeg en fuldendt kvinde. Wow, det er imponerende. Nu er du en af os. Det første, du bør gøre som kvinde. Det er at frigøre min kvindekraft og give dig en ordentlig omgang. Flyt dig. Ja. Infiltration fuldført, Silver. Hvad synes du? Det var utroligt, Sonic. Endelig har du gjort det så godt. Du burde gå og redde Metal Sonic. Han var vores nye ven, og han har sikkert endnu en kvinde, Esmerald, der kan gøre dig stærkere. Og det vil jeg selvfølgelig gøre, Silver. Bare rolig.
Nu var jeg en kvinde, vil ingen mistænke mig. Og jeg får fat i den sidste kvinde, Esmeralda. Ja, og endelig ankommer jeg til din skov, Amy. Det her er lidt mærkeligt, ikke? Nej, skat, det er helt normalt for os. Det her er alle mine nationer, og hvis du vil have den smådag, jeg har, som er den sidste, skal du besejre dem alle. De repræsenterer de indre smerter, dæmonerne og de dårlige ting, som en kvinde skal igennem. Hvis du formår at besejre dem alle, bliver du en rigtig kvinde. Nå. Jeg vidste jo, at jeg ikke kunne komme helt til slutningen uden at kæmpe. Fint. Lad dem stille sig i kø. Jeg vil ødelægge dem alle. Nej, skat, ikke i kø. Kampene mod dem alle på én gang. Så bliver jeg ødelægge denne hurtigt. Nu. Ja. Hvis jeg bevæger mig hurtigt, kan jeg tage dem en efter en. Den største og stærkeste er kommet. Hold dig væk fra mig. Lad mig være i fred. Du gør mig virkelig ondt. Ja. Men du er ikke stærk nok til at besejre mig. Ja, tag den, ja. Nu har jeg masser af kraft. Det er ligegyldigt, hvor mange slag du giver mig, og hvor meget du får mig til at bløde. Nu er jeg en rigtig kvinde med en kraft, der ligner jeres. Og jeg har stadig al den styrke, jeg havde, da jeg var mand. Ja, prøv det der, og se, hvordan jeg samler min kvindelige kraft og smadrer dig. Ja. Kom så. Tag den. Ja. Jeg har ødelagt hende, selvom hun har gjort mig ret så medtaget. Nu skal jeg skynde mig væk, før de 2 andre kommer. Kom så. Ellers er jeg fortabt, hvis jeg skal kæmpe mod dem begge på en gang. Nej, robotten har indhentet mig. Lige meget hvad du gør mod mig, det vil ikke være nok til at stoppe mig. Ja. Kan du lide, hvordan jeg kæmper? Ja. Jeg giver ikke op. Det er lige meget, om du prøver at brænde mig. Vi har begge meget magt. Men jeg kan besejre dig. Jeg er nødt til at redde verden fra det, kvinderne har tænkt sig at gøre. Ja, kvinder og mænd. Vi er nødt til at leve sammen. Og hvis jeg skal være en kvinde for at gøre det, forstå en kvinde og vide alt, hvad de går igennem, så gør jeg det. Tag den, din lille robot. Og det her er ikke slut endnu. Jeg har mere til dig. Prøv min kraftkugle. Ja. Tag den. Ja. Fedt. Fuldstændig ødelagt. Jeg mangler kun den originale Amy, som jeg ikke aner, hvor pokker er. Men uanset hvad, jeg må frigive al min kraft. Der var du, hva'? Jeg vil ikke give op over for dig. Nu. Jeg vil vise dig den kvindekraft, jeg har nu. Ja. Overrasker jeg dig? Det er ingenting. Jeg kan meget mere. Jeg har lært at kæmpe som en kvinde, og at lide som en. Nu kan jeg bruge jeres kraft imod jer, for at skabe en retfærdig verden. Ingen står over nogen anden, og det bliver jeg nødt til at lære jer på den hårde måde. Sådan og sådan. Ja, lad os gøre det færdigt, Amy. Dette er kvindernes styrke. Uanset hvor meget du får mig til at snurre rundt, jeg vil ødelægge dig. Ja, det har været hårdt. Det har været svært. Men jeg har besejret jer alle. Nu, Amy, kan du give mig det, der er mit. Selvfølgelig fortæller du det, Sonika. Det har været imponerende, og du er virkelig en kvinde. Du ved, alt det, de har været igennem, og alt det, de har lidt, det er utroligt. Tag nu denne smaragd til dig og blive den ultimative kvinde, som sammen med Shadow kan erobre verden for en verden uden mænd. Selvfølgelig. For en verden, hvor ligestilling hersker mellem os alle. Super. Sonika! Hvad synes du om det, Amy? Endelig har jeg al kvindernes magt, og det er for at skabe balance. Så smut herfra, tak, og lad være med at forstyrre mere. Metal Sonika, du har virkelig formået at slippe godt fra det. Sig mig nu, hvor Shadow er. Jeg vil tage hen og gøre det af med ham. Han er ved at lægge hele byen. Du er nødt til at stoppe ham eller hende, før det er for sent. Nu hvor vi er venner. Fedt, her kommer jeg. Intet og ingen vil stoppe min nye kraft. Shadow er Shadowina, uanset hvad du vil kalde dig. Jeg er kommet, fordi ødelæggelserne, du laver, er alt for meget. I denne verden skal der være ligestilling mellem mænd og kvinder. Den ene kan ikke stå over den anden. Og derfor
er jeg blevet til en kvinde. For at forstå jeres lidelser. For at forstå alt det, I gik igennem. Og endelig forstå, at mænd har brug for kvinder, ligesom kvinder har brug for mænd. For pokker, jeg vidste, at nogen ville ende med at rode det hele til at give smaragden til den forkerte person. Du tager fejl, Sonika. Nu er du en kvinde, og du burde forstå mig bedre end nogensinde før. Nej, Shadow. Du, som også engang var en mand, burde forstå, at vi er lige. Derfor rækker jeg dig hånden. Først og fremmest, så vi kan skabe lighed og bygge en smuk verden sammen. Hold kæft, din idiot. Jeg kører det af med dig her og nu. Du kommer ikke til at overleve den tæsk, jeg giver dig, ja? Så efterlader du mig ikke andet valg end... Hvor er de blevet af? Shadowina, hvor... hvad fanden? Hvor får du den styrke fra? Men du, hvad har du stukket dig med? Nej, jeg nåede ikke engang at aktivere min kraft. Jeg er ikke Sonika. Jeg er Super Sonika. Og med denne kraft kan jeg besejre dig, Shadow. Prøv bare at komme efter mig, så smadrer jeg dig. Tag den her. Kom her. Kom her, så kaster jeg dig. Prøv min kvindekraft. Hun slår virkelig hårdt. Hun har taget alt for mange hormoner og mærkelige ting. Hun har allerede mistet forstanden. Jeg vil få dig til at forstå, at kvinder og mænd er lige, og at vi skal leve sammen. Kom så. Hvor er du, Shadow? Jeg skal nok forklare dig, hvordan det her fungerer på den ene eller anden måde. Ja, tag den. Gør dig klar, for nu gør vi det færdigt. Farvel for altid, Shadow. Jeg ønskede lighed, men du støttede det ikke. Jeg er ked af, at det skal ende sådan. Men jeg vil bruge kvindernes kraft til at opnå den lighed, du ikke ønskede. Ja, det behøvede ikke at ende sådan, Shadow. Men jeg er nødt til at gøre det rigtige og det retfærdige. For nu vil vi alle være lige i denne verden, uanset dit køn, uanset din race, din hudfarve, dine præferencer eller overbevisninger. Vi vil alle leve sammen og være lykkelige. For jeg, den nye Sonika, vil være den beskyttende, heroiske vogter af hele verden. Ja.